fede Åse. Det er fede Åse. Hun er sgu kær. Ja, hun er sød. Ja. Måske. I sagde måske før. Luna. Sofia, Luna. Hej, Thyssen. Hej, Thysse. Hej. Hun er glad bare for at blive nusset. Besat. Lad hende nu være, Sofie. Jeg nusser hende lige, mens hun giver bremse. Hun har læst, og hun havde kørt en tid. Den lige gik ind, og så havde jeg fået dem vaccineret, og så kunne de hente sig. Nå, du kunne også bare have taget noget fra. Ja, store dreng. Ja. Nej, men det var der jo banker selv derude. Så kommer man til sin egen dyrlæge.